Hej, velkommen til en lille video her fra Gran Canaria. Jeg har været på en uge hernede og træne, og vil lige prøve at vise dig, hvor jeg har trænet henne, og hvilke ruter jeg kan anbefale, så det bliver nemmere for dig, hvis du tager herned. Ja, for det første frem så vurdere, om Gran Canaria er en ø for dig at træne på, og hvis du tager herned, så måske et par ture, jeg kan anbefale. Jeg sidder her med et reklamekort over den sydlige del af Gran Canaria. Det er også den del af Gran Canaria, de fleste danskere tager ned og besøger herhen over vintermåned, fordi det her er den sydlige del af Gran Canaria, man har det bedste vejr. De fleste danske bor nok, vil jeg forestille mig, mellem Playa de Ingles, Maspalomas, ind til Puerto Rico og op til Mogán. Det er ligesom det mest besøgte sted, bedste vejr og bedste stranden. Så det er også det udgangspunkt, jeg ligesom vil tage. Jeg har selv boet i Puerto Rico den her gang. Og en af de steder, der er godt at træne hernede, det er kyststrækningen. Og den er både god at træne på, fordi den har det bedste vejr, lige snart bevæger sig hen op imod bjergene her i vinter halvåret, så kan du både få skyer, regn og kulde. Det skal jeg nok lige komme tilbage til. Kyststrækningen, det er altså ikke ligesom strandvejen ved København, en flad strækning, næsten flad. Der er masser af terræn på den. Og nu har jeg lige på smidt op på computeren her en kyststrækningstur mellem Puerto Rico op til Mogán, som du kan se hernede, masser af bump på vejen. Ikke lange stigninger, men konstante stigninger. Jeg har lige lavet en video fra en den her kyststrækningstur, så vil jeg prøve at se, hvordan det ser ud i virkeligheden. Når jeg siger kyststrækning, så tænker du sikkert flad vej langs kysten, ingen bakker. Men man kører faktisk på sådan nogle klippefremskred her, og så kommer man ned til en by nede i dalen, og så kommer man op på nyt klippefremskred. Og jeg er der netop lige nu oppe på så et klippefremskred. Og så vil du prøve at følge med her. Som du også kan se, så er det god asfalt, gode veje, brede veje. Og Spanien er utrolig dygtige til at, som bilister at blive bagved. Og ikke mase sig forbi, ligesom man gør hjemme i Danmark, hvor man enten som bilist maser sig forbi eller overhælder, hvor man ikke kan se noget. I sidste ende med fare for cyklisten. Men gode veje, gode stigninger. Og som du kan se, masser af cykelrutter at følges med, hvis man savner nogen at køre sammen med. Eller i hvert fald bare køre om kap med. Og så ser jeg, så kommer vi ned i rundt om hjørnet her. Og så går det ned til Mogán ude i det fjerne. En af mine favoritture hernede, det er at køre rundt her hen til Mogán. Op i bjergene her, og så kommer der virkelig en god stigning herop. En lidt grim nedkørsel her, en rigtig god nedkørsel her, og så ned gennem dalen. Cirka 60 km op i cirka 800 højdemeter. En rigtig flot tur. Jeg har lige prøvet at tage det på video, du kan se med her. Lige en kort video på vej op fra Mogán. Og det er til Hårnålsvingene. Virkelig lækker vej. Hårnålsving. Stigningsprocent er på en 6-8%. Og nu har jeg både prøvet at køre op og ned tidligere, og den er fed begge dele, så kan virkelig anbefales. Så nærmer jeg mig toppen af stigningen ned fra Puerto Mogán, og derude har vi byen Mogán, som ligger lidt, jeg tror 9 km oppe i bjergene, og længere ude har vi havet i baggrunden. Og så hernede foran os, det er en helt sublim udsigt af det stykke, jeg har kørt med Hårnålsving herover, Hårnålsving herover, Hårnålsving herover. En rigtig fed opkørsel, men også en rigtig fed nedkørsel, hvis man har lyst til det. Så nu tager jeg lige de sidste 2 km op til toppen. Så er jeg oppe ved toppen og drejer til højre. Ned mod kysten igen. Der står godt nok et nyt skilt her, hvor der står, ruten er slut for cyklister. Men altså, den tur har jeg i hvert fald kørt før, og det er ikke helt ved siden af. Jeg vil så sige, at nedkørslen, jeg skal til nu, det er ikke den fedeste. Den er stejl, dårlig asfalt, så den er federe at køre op af. Men hvis man kører forsigtigt, så skal det nok gå. Så er jeg på vej ned ad den lidt grimme nedkørsel. Kommer her ned mellem træerne. Men du skal ikke snydes for, eller I skal ikke snydes for udsigten. Det er virkelig lækkert her. Og nu skal jeg køre ned ad den, så jeg kommer ikke til at nyde det ret meget. Men jer, der kører opad, tager den her opad. I kan virkelig nyde udsigten, når I kører op ad den her lidt stejle stigning. På vej ned ad nedkørselen fra André. Den slemme del er overstået, og det her det er virkelig et fedt stykke. Se vejen dernede. Og virkelig fed udsigt. Ikke skarpe hårnålesving. Mere bløde sving, hvor man kan holde god fart.
En tur, jeg har prøvet for første gang den her gang, det er herhen og så op af 504, den orange herhenne, og så tilbage af 503. En rigtig fin lille tur, ikke en skarp stigning eller noget, men alligevel en fin stigning, ikke ret meget trafik og gode udsigter. Jeg har også prøvet at lave et par videoer derfra. Prøv at se med her. På vej ud af hovedvej 504. En lille god vej. Ikke ret meget trafik ud gennem en flot dal med lidt mørke skyer. Sådan er det her i vintermånederne. Der kan man godt få lidt regn. En rigtig flot dal med 1-2% stigninger. Men der bliver nok noget værre, når vi kommer længere frem. Efter at køre op ad cirka 10 km med svag stigning, så kommer nu det, som alle cykelryttere venter på. En god stigning. Jeg siger den her 3,7 km, maks 12%. Det bliver super godt. På vej op ad 504 mod 503. Prøv lige at mærke til vejen derop. Fra side til side til side, det er jo det fedeste. Og så udsigten. Virkelig flot udsigt. Prøv lige at tage en video, når jeg når toppen. Så nærmer jeg mig toppen af 504 og mod 503. Rigtig fed stigning lige ved opad. Flot udsigt. Også et reservoir herude i det fjerne, man lige kunne gå ud og kigge til, hvis man har de interesser. Solen skinner i det fjerne, men der er lidt tunge skyer her, og det er egentlig også meget karakteristisk for den her årstid, det er, at man kan altså godt møde lidt dårligt vejr. Ikke ret langt ind i bjergene, men nede ved kysten, der er det typisk rigtig godt vejr. Så selvom det måske er dårligt vejr hernede, og man synes, det er ved at være koldt, så skynd dig bare at søge ned til kysten, så får du sol og varme igen. Det er næsten med garanti. På vej ned af 503 og 504 kan du faktisk se ned i dalen dernede. Det er den, vi kørte på opad. Noget tyder på, at 504'eren er en stejlere opkørsel, fordi den er flad langt op, og så bliver den stejl de sidste cirka 4 km. Hvor 503'eren, jeg kører ned af nu, den er mere jævn nedadgående, så hvis du vil have den lange, bløde stigning, så er det 503 op. Hvis du vil have den lidt hårdere stigning, så tag 504 op, og så tag de sidste 4 km som en spurt, eller hvad du nu har lyst til. Men der går det altså lidt stejlere op, og vel en snit omkring 7-8%. Nu kommer jeg så til en af mine personlige favoritter. Når jeg er hernede, så er det hovedvej 60 fra Maspalomas op her. Rigtig fin stigning her, rigtig flot udsigtspunkt her, og så går det altså rigtig voldsomt ned her. Og så ligger Fataga herop. Og der er selvfølgelig også mulighed for at fortsætte, hvis man har lyst til det. En rigtig flot tur og helt unik udsigt. Prøv at kigge med her. På toppen af stigningen og udsigtspunktet op mod Fataga, der har vi kysten nede i baggrunden. Og stigningen på cirka 5 km. Og så prøv at lægge mærke til, hvad der så er på den anden side. Det må jeg aldrig snyde jer for, hvis I kommer her. Det er den fedeste udsigt. Meget dyb dal op og Fataga by ude i det fjerne. Og nu vil jeg lige prøve at køre lidt ned af den her nedkørsel og så vende om. En rigtig grim en. Man kan se bilerne dernede. Den er både stejl og smal. Efter udsigtspunktet mod Fataga, så kørte jeg videre op mod Fataga. Ind i bjergene. Og ned i bunden dernede. Og da jeg nåede bunden, så vendte jeg altså om og kørte tilbage til udsigtspunktet. Det har jeg trods alt været ude i cykel. Efterhånden 55 km i dag. Og det er jo kun decemberben, vi har med. Men det er en virkelig fed stigning også på den her side. Men der kommer et rigtig ledet stykke lige om lidt. Jeg skal jo lige prøve at lave en lille video derfra. Det er det sidste stigning op mod udsigtspunktet. Du kører tilbage fra Fataga op mod udsigtspunktet, der er oppe på spidsen deroppe. Og nu kommer der altså et rigtig bare stykke op gennem det her hårdnålsing. Jeg husker sidste gang, der meldte computeren om 18-19% stigning. Så jeg skal nok lave en video undervejs. Det er et helt vildt fedt stykke det her. Smalt og stejl. Og en rigtig fed udsigt. På vej ned fra udsigten, op imod Fataga, ned mod Maspalomas, som ligger nede i det fjerne dernede. Rigtig fed nedkørsel, god asfalt, meget overskuelig nedkørsel de fleste steder, så man kan se, hvad der venter rundt om næste sving. Og også både som opkørsel og nedkørsel er en fed, fordi den er ikke sådan ubehagelig stejl. 6-7-8%, cirka 5 km op til udsigtspunktet fra udkanten af Maspalomas.
Den anden dag, der kørte jeg rundt her fra Puerto Rico op her rundt, som du også så. I går prøvede jeg så at køre op her, som jeg også har gjort før, og det er også en rigtig flot tur ud gennem dalen her, og så kommer der altså en rigtig god stigning her til sidst, og den rigtig skrappe efter André, og så en rigtig flot nedkørsel på den anden side. Prøv at se med her. Kører på hovedvej 505 op mod Soria reservoiret. Et rigtig flot stykke. En dal, jeg kører op ud af. Stigningsprocent hele tiden omkring 1-2%. Så man kan faktisk godt køre tempokørsel her, hvis man vil. Bare lige acceptere et par timer i kilometer i timen lavere. På vej op ad 505 mod André. Her er fed vej. Prøv lige at se udsigten hernede. Her er helt fantastisk. Der er et stykke vej endnu. Jeg skal op til André, og så det sidste 4 km op ad det rigtige grimme, stejle stykke op mod toppen. Så er vi op med André. Typisk flot spansk hus. Vise hvor vi skal dreje. Kommer der et skilt herhenne til højre mod reservoiret Soria, som vi faktisk kan se. Ah, det ligger lige bag husene. Der skal du dreje til venstre mod Mogan. Og så går det virkelig opad. Og der står det også her, som det gør den anden vej. Ingen adgang for cyklister. Men der skulle nu ikke være nogen fare for at vælte vej opad. I hvert fald ikke vælte og slå sig. For den er jo svær at køre på med grund af dårlig asfalt. Og den er stejl. Lige for at vise dig, hvordan asfalten er på vej op. Der er altså fuld af huller og dårlig asfalt. Og så er den stejl oveni. Det er ikke noget, der skaber farlige situationer opad, for der har man simpelthen ikke fart nok på. Men når du kører ned ad den her, så skal man lige være varsom. Men man bliver ikke snydt for en fed udsigt hele vejen op. Det er virkelig et lækkert sted. I dag har jeg så været på en tur, hvor vi kørte fra Puerto Rico ud til Mogán op her, og så i stedet for at køre rundt, så drejede til venstre. Og endte faktisk op i det hårnålsving med en lille juice, lokal juice sælger, og så kørte jeg hjem igen. Der er virkelig også mulighed for at køre videre eller tøge ned mod de her spidser ned mod strandene. Jeg mødte på nordmænd, som sagde, at asfalten er virkelig dårlig herude, men det må du selv ud og prøve. Jeg har taget et par videoer, prøv at kigge med her. Kom godt op i bjergene. Sørg om der ligger sådan en butik med masser af lokale frugt og grønt. Og må lige prøve deres lokale vitamindrink. Og så nyde den her helt vilde udsigt. Så forlader jeg dalen her modsat. Mogán, virkelig flot sted. Kæmpe bjerge. Og skal så over og køre ned i Mogán-dalen nu. Bare en kort nedkørsel. 2-3 kilometer. Og så ned til, kører lige over til venstre, og så ned mod Mogán by, og så videre ned til Puerto. Det må gerne. Generelt set er Gran Canaria en virkelig fed ø at køre på. Du kan køre kysten, det er sådan også vejrmæssigt det er rimelig sikre. Også de laveste bjerge kan du også tage sådan rimelig her i december, januar, februar, uden at ramme dårligt vejr. Her i februar i år var vi helt op og køre heroppe et sted. Og der var virkelig dårligt vejr. Jeg lige prøver at tage et billede her, hvor vi står i det her 3-4 grader og pivkoldt, virkelig koldt. Så hvis du vil køre langt, så enten køre lidt rundt her. Jeg mødte nogle nordmænd, der lige kørte 180 km ved at krydse lidt rundt og op her og tilbage og op ad den og så videre. Hvis du var oppe i bjergene, eller også, måske også hvis du er heldig med vejret hernede, så tag lige skoovertræk og handsker og hjelmhue og måske løse ærmer med vindvest. For der kan altså godt være lidt råkoldt, hvis du er heldig. Men bliver du hernede ved kysten, så kan du næsten være sikker på, at vejret er super godt. Yes. I hvert fald anbefale Gran Canaria som træning her i vinterhalvåret. Det er super lækkert, gode veje, gode bjerge, men også gode kyststrækninger og rigtig flinke bilister.